Dagens forelæsning drejer sig om funktionelle ledelser. Vi kender det alle sammen. Vi har lidt ondt i hovedet, det kører og rumler i maven, vi har ondt i ryggen, og der er flere andre symptomer. Kroppen larmer stort set. Vi tænker, hvad kunne det være galt? Hvad fejler jeg? Måske går man op til lægen, fordi man er nervøs over, hvad man fejler. Og lægen prøver at undersøge dig, ser, at der er ikke noget galt i maven, der er ikke nogen problemer i hjertet eller andre steder i kroppen, og siger, jamen altså, der er ikke nogen grund til bekymring, du fejler ikke noget lægemligt. Du kan have et funktionel lidelse. Det kan også være, at det går over med det samme, og så kalder vi det ikke funktionel lidelse. Det skal være en vis omfang, før vi begynder at kalde det funktionelle tilstande. Det vi vil tale om i dag, det er dels hvor hyppigt det er funktionelle lidelser. Vi vil prøve at kigge på, hvad det er for nogle symptomer, man har, hvordan generne er ved funktionelle lidelser, og vi vil også komme en lille smule ind på omkring behandling til sidst i forelæsningen. Hvis man går ud og undersøger befolkningen og spørger dem, om de har haft gener fra kroppen eller symptomer inden for den sidste 14 dage, er der en dansk undersøgelse her, som viser, at det er faktisk over 80% af kvinderne, der siger, at de har haft et af de her symptomer inden for de sidste 14 dage. Mændene, det er lidt færre, det er omkring 75%, der har haft symptomerne. Hvis man ydermere også spørger patienterne eller personerne om de har haft det i svær grad, altså det vil sige, at det har medført, at de har været sygemeldt på grund af det, men er søgt læge på grund af det, eller på en anden måde har haft senere de her symptomer, så kan I se her, at det er faktisk omkring næsten 50%, næsten halvdelen af kvinderne, der siger, at det har været i svært generende grad. Omkring 30-40% af mændene siger, at det har været svært generende grad. Betyder det så, at så mange, at 80% af befolkningen er syge, eller 70% af mændene er syge? Nej, det er vel ikke nogen, der mener. Man må sige, at det at have fysiske symptomer, det er et normalt fænomen. Måske skulle vi kalde det, at man opfatter de kropslige signaler, men at hele tiden signalerer kroppen til, hvordan den har det. Det her det er en amerikansk undersøgelse, hvor man spurgte patienter, der henvendte sig på et medicinsk ambulatorium. I USA er det som at komme direkte ind fra gaden. Man behøver ikke have en henvisning fra sin læge for at komme på et ambulatorium. Man spurgte så forskerne, de spurgte patienterne, hvad er det væsentlige symptom, der får dig til at komme her i dag? Hvad er det symptom, der generer dig mest? Og det jeg ser her, det var, at smerte i brystet, det var omkring 10% af patienterne, der klagede over haft smerte i brystet, og de sagde, at det var det væsentlige symptom. Det var udmattelse eller svær træthed, omkring 8%, svimmelhed omkring 6%, hovedpine, vand i kroppen, rygsmerter, kortåndethed, søvnforstyrrelse med videre. Det var sådan de almindelige symptomer. Så gik forskergruppen et skridt videre. De fulgte patienten over en 2-årig periode for at se, hvilken diagnose kommer så ud af det her. Hvad fejler de her mennesker? Hvad er årsagen til det her symptom? Og til deres overraskelse var det meget sjældent, at man helt tæt fandt en eller anden årsag til det symptom, som de oprindeligt kom med. Det er det, jeg ser med gråt her. Det er højst omkring 10-15% af tilfældene, hvor man fandt en forklaring på det symptom, som patienten oprindeligt kom med og klagede over. Sagt med andre ord, det er faktisk mere rent end det undtagelsen, at man ikke finder en anden veldefineret organisk lidelse som forklaring på et fysisk symptom. Hvis jeg meget kort skal fortælle det, vi beskæfter os med inden for det funktionelle område, så er det alt det røde her. Hvad fejler de her mennesker? Er det sygdom? Er det ikke sygdom? Hvor går grænsen mellem, når det er sygdom og når det ikke er sygdom? Hvordan skal vi behandle det? Hvordan skal vi forstå det? Det er kort sagt det, vi beskæfter os med her. Funktionelle lidelse eller funktionelle symptomer er således noget, vi har som en normal del af vores liv. Vi har alle sammen signaler fra vores krop, hvordan kroppen fungerer og hvordan vi har det i kroppen. I et modsat ende af spektret har vi nogle meget, meget svært syge. Det er faktisk nogle af de mest syge, vi har i hele vores sundhedsvæsen, der ligger inden for det funktionelle spektrum. Hyppigheden af kronisk funktionelle lidelse eller svær funktionelle lidelse, det er omkring 6% af befolkningen. Det vil sige, at det er lige så hyppigt som for eksempel depressioner, det er lige så hyppigt som sukkersyge, og man kan tale om, at det er en folkesygdom, vi står overfor her. Sygdommen er cirka 4 gange så hyppig hos kvinder, som den er hos mænd. Den rammer alle aldersgrupper. Den har en tilbøjelighed til at vende den tunge sociale ende nedad. Det vil sige, at dem, der ligger har de mere belastede sociale vilkår, er hyppigere syge end dem i de øverste klasser. Men alle grupper kan blive ramt af den her sygdom. Jeg vil nu prøve at tage en sygehistorie for at illustrere, hvad funktionelle lidelser det er for noget. Det drejer sig om Lone. Hun er kun 26 år gammel. Hun begyndte at blive syg i gymnasiet.
Hun havde meget svært ved at klare de sidste år i gymnasiet, og det var kun med nød og næppe, hun lykkedes at blive færdig med gymnasiet. Hun tænkte derfor, nu må jeg have et sabbatsår og få lidt styr på mit liv og prøve at se, om jeg kunne komme ud af det her igen. Hun fik job i et kursuscenter og arbejdede der. Hun var meget glad for det arbejde. De var også glade for hende. Problemet var blot, at nogle dage var hun sådan fuldstændig til rotterne og kunne ingenting klare. Så det vil sige, at hun havde mange sygedage, og andre dage gik det som nævnt fint med hende. Det resulterede så det sidste i, at de blev nødt til at fyre hende, fordi hun kunne ikke opfylde og komme. De kunne ikke regne med, at hun kom på arbejdet. Man søgte herefter ved kommunen forskellige former for rehabilitering og aktivering for at prøve at se at få hende i gang igen. Det var ikke noget af det lykkedes. Hun har forsøgt mange typer behandling. Hun har været hos kiropraktor, og hun har været på mange forskellige typer afdelinger og forskellige læger. Hun har sågar gået til psykologisk behandling, uden at noget af det hjalp hende. Hvis vi ser på hendes symptomer, jamen, så har hun mange forskellige klager, og det her det er kun et lille udpluk af de mange scener, hun har. Vi ser, at hun har nogle, det vi kalder almindelige symptomer. Det betyder, at det er nogle symptomer, vi kan se ved mange forskellige tilstande, både medicinske og psykiatriske sygdomme. Det er sådan noget som svimmelhed, en voldsom træthed, det er noget med en generel utilpashed, hovedpine og koncentrationsbesvær med videre. Så har hun symptomer fra mave-tarmkanalen. Det er sådan noget som kvalme, en gang med en opkastning, det kan være voldsomme mavekramper, det kan være oppustethed, hvor maven ligesom kører og rumler hele tiden. Hun har nogle symptomer fra muskler og skelettet. Det er for eksempel smerter i ledene, det er muskelsmerter, det er smerter, der ligesom flytter sig rundt forskellige steder i kroppen, så det er forskellige dele, der bliver ramt, smerter i lænden og ned i benet med videre. Endelig har hun også symptomer fra hjerte og lunget. Det er noget med, at pludselig har hun fornemmelse, at hun ikke kan få luft. Pludselig hiver hun efter vejret. Det kan være hjertebanken. Hjertet det galopperer pludselig afsted, uden hun helt kan forstå, hvorfor. Der kommer en tryk i brystet med videre. Hun har været til undersøgelse på mange forskellige steder på universitetshospitaler rundt i Danmark. Jeg tror, det er tre forskellige universitetshospitaler, hun har været undersøgt meget grundigt på. Og man har ikke kunne finde en normal forklaring inden for de tilstande, man arbejder med på somatiske afdelinger, det vil sige på medicinske, kirurgiske afdelinger med videre, hvor hun har været indlagt. Hvis vi prøver at kigge på, hvilke diagnoser hun har fået. Ja, hun har været på en infektionsmedicinsk afdeling, og der har hun fået diagnosen kronisk træthedssyndrom. Så har hun også været på en mavetarm afdeling, og der har hun fået diagnosen irriteret tyktarm. Hun har været på en såkaldt rheumatologisk afdeling, det vil sige en gigtafdeling, og der har hun fået diagnosen fibromyalgi. Så har hun endelig været på en kardiologisk afdeling, det vil sige en hjerteafdeling, og der har man givet hende diagnosen ikke hjerterelateret brystsmerter. Så det, I kan se her, det er, at hun har fået mange forskellige diagnoser, afhængig af, hvilken afdeling hun har kommet på. Og nu har jeg kun taget nogle af dem med. Hun har faktisk fået endnu flere diagnoser, end det, I kan se her. Og et af de store videnskabelige spørgsmål, eller de spørgsmål, vi har arbejdet meget med, det er selvfølgelig, jamen, har hun så fire forskellige sygdomme, eller endnu flere sygdomme, eller det er blot fordi, at de forskellige afdelinger, jamen, de fokuserer på de symptomer, der er interessante for deres afdeling. Hvis man kommer på en kardiologisk afdeling, jamen, så er det hjertet, der er interesse, og lægerne, de interesserer sig ikke ret meget for de andre symptomer, eller de har ikke tid til at se efter de her symptomer. Og det har vi så prøvet at lave noget forskning af, og den nye forskning, det tyder på, at hun har ikke mange forskellige sygdomme. Det er det samme. Det har blot forskellige ansigter. Det er forskellige udtryksformer. Så i dag, der må vi sige, at vi har en ny diagnose, man har foreslået, og jeg skal understrege det her. Det er en forskningsdiagnose, den er ikke endelig anerkendt i WHO. Men vi har valgt at kalde det body distress syndrom, eller kropslig stresstilstand, kan man oversætte direkte til dansk det her. Og den er så karakteriseret ved, at vi har en type, hvor man har symptomer fra mange forskellige steder i kroppen, at for mange organsystemer. Det, som vi så Lone før, har for mange forskellige steder i kroppen. Så har vi nogen, vi kalder enkel organtype, som overvejende har symptomer fra for eksempel lungen, eller de overvejende symptomer fra maven, eller overvejende fra muskler og led.
Så alle de her forskellige diagnoser, som man har på de forskellige typer medicinske afdelinger og kirurgiske afdelinger, det foreslår vi, at man samler til en fælles diagnose, hvor man blot har forskellige udtryk for de forskellige diagnoser. Hvad er så årsagen til funktionelle tilstande? Hvordan skal vi forstå det her? Mange, som også Lone fik at vide, at du fejler ikke noget i mange gange, hun mødte lægerne. Hvordan skal vi forstå det her? Her vi prøver at stille op med årsagen. Vi har noget, der ligger før, at man bliver syg. Altså noget, der er årsag til, at man får en sygdom. Og så er der et eller andet omkring, hvorfor er der så nogen, der bliver ved med at være syg og ikke bliver rask igen. Det er forskellige årsagsfaktorer, der kommer ind på forskellige tidspunkter i sygdomsforløbet. Hvis vi kigger på den sårbarhed, jamen så kan det være en biologisk medført sårbarhed, altså noget, vi har i generne. Vi ved med de her sygdomme, at de ophobes i nogle familier. Altså hvis mor eller far har haft det, er det større risiko for, at man også selv får den her sygdom. Men det kan også være en psykologisk eller social arv. Altså man har lært nogle ting i familien, hvordan man håndterer tingene. Man kan være udsat for belastning eller andre ting under ens opvækst, og på den måde er man blevet mere belastet med tingene. Hvis vi prøver at kigge ned på den biologiske årsagsforklaring her, har jeg prøvet at lave en tegning af, hvordan man kan forstå det. I så før de symptomer, som Lone præsenterede, det var noget med fra hjertelunge, og det kalder vi så hjertelunge arousal. Arousal i den her sammenhæng, det betyder en form for alarmtilstand. I kender det alle sammen. Hvis de står og bliver nervøse for et eller andet, de skal, jamen så kan maven begynde at rumle, eller hjertet begynde at banke, eller begynde at trække vejret hurtigt. Så der kommer en eller anden reaktion fra kroppen igennem det såkaldte autonome nervesystem. Det er den del af nervesystemet, som vi ikke selv har kontrol over, som bliver aktiveret. Og de her hjertelungesymptomer, som vi så før hos Lone, jamen, det er noget, man kan forklare ud fra sådan en autonome arousal. Det samme også med mave-tarmkanalen. Det er blot en anden form for arousal, der kommer her, men stadigvæk også noget, der kommer igennem nervesystemet. Og så har vi endelig musklens skeletsymptomerne, arousal. Det tror jeg også, alle sammen kender. Hvis de kommer kørende i bilen en dag, så pludselig løber der en hund eller en kat ud foran bilen, og hvad er det første, de gør? Jamen, I spænder i alle musklerne. I går lige sådan i et alarmberedskab. Hvis nu man forestiller sig, at den her reaktion bliver mere langvarig, jamen, så kan man forestille, hvor ondt man får i muslerne, og måske ovenkøbet skader kan man få i det her. Det er sådan, man kan forstå en arousal-tilstand. Så den model, vi foreslår her, det er, at man er udsat for nogle belastninger. Der kommer den her kropslige reaktion, og det er igennem det autonome nervesystem og igennem stresshormonerne, som også kan være involveret i det. Hvordan det helt præcis hænger sammen, ved vi ikke i dag, men det er den her model, vi arbejder med nu. Derudover så ved vi, at meget af forskningen tyder på, at der er en eller anden generelt overfølsomhed eller øget følsomhed over for alt, hvad der foregår i kroppen. På en eller anden måde har man fået meget populært sagt, fået skruet for meget op for volumekontrollen på de ting, der sker ned i kroppen. Hvad det helt præcis er, der foregår, det ved vi ikke, men det er en af de ting, der bliver arbejdet meget med i forskningen. Så man siger, at der er ligesom to modeller. Der er en her, som giver symptomer, og den anden en, hvor man siger, at der er en øget følsomhed over for de normale signaler, man har i kroppen. Og de er selvfølgelig blandet sammen på forskellige måder, de her ting. Det kunne vi godt tænke os på at undersøge lidt mere i nogle forskningsresultater. Kan vi se de her ting? Fordi det er jo klart, at det er noget, der foregår i nervesystemet, og dermed også noget, der foregår i hjernen. Nu er det meget, meget kompliceret den måde, at man oplever symptomer på i hjernen. At den måde, vi håndterer og med et fint ord validerer symptomer op i hjernen. Her er der et skitse af de forskellige områder i hjernen, der er involveret i for eksempel smerteoplevelsen. Det er både nogle af dem, der er involveret i de mere følelsesmæssige del, nogle af de mere tankemæssige, og nogle af de rent den måde, vi registrerer symptomerne på. Og I kan allerede se her, når der er så mange centre, der er involveret i det, er der mange muligheder for, at det kan gå galt et eller andet sted. Det er også mange måder, de er forbundet på det her, og det kan også være et problem med forbindelsen mellem de enkelte centre. Så det er meget kompliceret, og det er meget, vi ikke ved om det her endnu. Vi prøver så at se, kunne vi så se det her i virkeligheden? Kunne vi lave et forsøg, hvor vi kunne se det om, hvad der var galt hos patienterne? Vi tog så 16 patienter med mange forskellige symptomer,
fra alle steder i kroppen, så sammenlignet med en gruppe normale patienter. Vi besluttede derfor at prøve at undersøge den her gruppe af patienter. Det første, vi gjorde, var at undersøge deres smertetærskel. Vi havde en forventning om, at patienter med mange forskellige symptomer, at de ville have en lavere smertetærskel end normale. Til vores store overraskelse viste det sig modsat, at de havde en højere smertetærskel end normale. Til gengæld, når de først havde smerterne, jamen, så gik det kortere tid før smerterne var udholdelige, så de havde mindre det, vi kalder smertevinduet, var mindre hos patienterne end hos de normale kontroller. Det næste spændende var så selvfølgelig også at se, kunne man også se det her i hjernen? Så vi lavede det, vi kalder en PET-scanning, altså hvor en metode til, at man kan gå ind og kigge på aktiviteten i forskellige områder i hjernen. Og der prøvede vi så på at gå ind og kigge, om vi kunne genfinde de områder, I så på tegningen før, i de forskellige centre i hjernen, som var aktive. Vi tog 16 patienter med mange symptomer forskellige steder fra i kroppen, og 16 kontrolpersoner, som var helt normale. Og her kan jeg se, hvordan hjernen den er sådan snittet på forskellige niveauer op i hjernen, og man kan se aktiviteten. Det her det er fremad, og det her det er bagud på hjernen. Og I kan se, at der er nogle områder, der lyser op her forskellige steder i hjernen, og det svarer til de centre, I så på skitsen før. I kan også se, at det er stort set de samme centre, der lyser op, både hos patienterne og hos kontrollerne. Til gengæld kan man se her, at der er mindre aktivitet hos patienterne end hos kontrolleren. Der er meget mere farve på hos de normale, end der er hos patienterne. Så vi kan helt klart se, at der er nogle forskelle på den måde, patienterne oplever smerter og stimuli på, sammenlignet med normale. Hvad det helt præcis er, det foregår, det ved vi stadig ikke noget om. Det har vi stadig behov for at få mere viden om igennem forskningen. Hvis vi kigger videre på årsager, jamen så er der ofte nogle faktorer, der har været umiddelbart årsag til, at sygdommen bliver udløst. Det kan fx være, at man har fået en fysisk sygdom, det kan være, at man har fået en infektionssygdom, som har givet dyb meget træthed, men en eller anden mærkelig grund, så forsvinder trætheden ikke igen. Hos de fleste vil den forsvinde igen. Det kan være, at man er udsat for et fysisk eller psykisk traume. Vi kender fra en såkaldt whiplash-lesion, altså ved et trafikuheld, hvor man får en forstuvning af nakken ved, at den bliver væltet frem og tilbage, nakken. Hos nogen holder det ved, altså de kommer sig ikke. Langt de fleste patienter, de kommer sig løbet af højst en måneds tid eller to. Men hos nogen bliver det ved med at være plaget af det, og de bliver mere og mere plaget af det. Vi ved ikke præcis, hvad der er årsagen til det her, men det kan man se som en eller anden måde, noget der udløser den her funktionelle tilstand. Det kan også være stress og belastning, og desværre må vi sige, at vi også i sundhedssystemet kan være medvirkende årsag til, at vi nogle gange udløser en funktionel tilstand. Det kan være, at man har lavet et eller andet tilfældigt fund, for eksempel at man har fundet noget slidgigt i ledene på en røntgenbillede, og forklarer patienten, at de har slidgigt, og så pludselig begynder man at mærke de her ting i kroppen, og man begynder at blive mere og mere nervøs for, om det var det, der kunne drejes om. Når man først er blevet syg, er der også nogle ting, der er med til, at man bliver vedholden, at man bliver ved med at have sygdommen. Det er meget også vores egne antagelser om, hvad der er galt, vores antagelser omkring sygdom. Et godt eksempel på det her er, at i gamle dage, når man fik en blodprop i hjertet, jamen altså, der troede man, at man skulle skåne hjertet enormt meget. Man skulle virkelig passe på at ikke overanstrenge hjertet. Det vil sige, at patienterne de blev lagt i seng op til en måned for at skulle skåne hjertet, og slet ikke komme ud af sengen. I dag ved vi, at det er utroligt uhensigtsmæssigt, det er faktisk farligt at lægge sig i sengen så lang tid. Så man siger, at man havde nogle antagelser på det tidspunkt, som gjorde, at folk faktisk fik det dårligere i stedet for bedre. I dag ved man, at man skal ud og træne på et tidligt tidspunkt. Det samme er også tilfældet omkring de funktionelle tilstande. Man kan have nogle forestillinger om, at når det er ondt, jamen, så gælder det om at holde det meget i ro og passe virkelig på, men ikke overanstrenge det. Men som læge, så ved vi, at det er meget, meget væsentligt at holde tingene i gang, ellers får man blot endnu flere skader. Det kan også være noget med en øget følsomhed i hjernen. Vi har talt lidt om det før, at man kan sige, at man træner nogle områder i hjernen, som oplever smerter, og på den måde vokser de op og bliver mere følsomme de områder i hjernen. Og det er selvfølgelig uhensigtsmæssigt. Endelig må vi igen sige, at sundhedssystemet kan være skurken i, at man vedholder sygdommen. For eksempel, nu hørte I Lone før, hun har været på mange forskellige afdelinger, og det er selvfølgelig et meget, meget langt forløb, hun kom ud for, hvor hun går igennem den ene undersøgelse efter den anden, og man prøver den ene behandling efter den anden.
Og det betyder, at det er et mangeårigt forløb, for man hele tiden begynder at tage stilling til, om man kunne gøre noget andet, om man kunne behandle på en mere effektiv måde. Så på den måde har sundhedssystemet været med til at bibeholde hendes sygdom. Måske ikke at give hendes sygdommen, men at hindre hende i at blive rask igen. Endelig vil jeg til sidst tage, at der også er nogle samfundsmæssige ting, der er med i det her. Det her er en annonce fra en forside annonce fra Aarhus Stifttidende, hvor man reklamerer med, at man hos erstatningsadvokaterne hjælper patienter, der er udsat for piskesmæld. Og det kan selvfølgelig også være med til at bibeholde. Vi har et grelt eksempel fra vores egen afdeling, hvor vi havde en patient i behandling, og hun fik så besked fra sin egen advokat, at hun blev nødt til at holde op med at gå i behandling hos os, fordi hun risikerer at blive rask. Og det er selvfølgelig noget, der kan være med til at hindre, at man bliver rask, hvis der er sådan nogle ting, der er i spil. Det var alt, hvad jeg havde at se i dag. Hvis I har behov for at høre mere om det her, eller gerne vil lære noget mere om det, kan jeg henvise til vores hjemmeside www.funktionellidelse.dk. Tak skal I have.